Astrologerne hævder, at det, som man er født i tyrens tegn, er man stædig. Tyrene hader forandringer, de er bange for at møde nye mennesker, de er musikalske, de har sans for humor, men de er først og fremmest stædige og enrådige. Må vi bede tyren om at komme ind? Nej! Er det vores tyr? Ja! Så kom derind og sig goddag. Nej! Hvorfor ikke? Jeg vil ikke! Hør nu her, vi kan da ikke snakke sammen på den måde, vel? Højo! Ja, det virker lidt fjollet. Jeg kan jo ikke stå her og råbe spørgsmål. Og de kan stå derude og råbe svar. De kan jo ikke høre, hvad jeg siger. Jeg kan ikke høre, hvad de siger. Det er da temmelig fjollet, synes de ikke? Hvad? Han er min sanden stædig. Jeg er vel nok stædig. Hvad hedder de? Peter Fjern. Peter Fjern? Fortæl mig noget om mig selv. Det er derfor, jeg er her. Hæb lidt. De er temmelig enrådige. Det stemmer. Og musikalsk? Nej, det var skægt. Det passer på en prik. Jeg skriver sange. Mhm, ja så. Jeg har skrevet 200 sange. Nå da. I morges. Her er en, de med garanti vil fløjte med på. Du er min skat, du er min tøs. For din skyld gik jeg rundt og frøs. Fløjter de med? Ikke endnu. Den hedder Forår ved Hornbæk. Vil I høre den igen? Nej, tak. Du er min skat, du er min tøs. Hold op! Jeg nægter at være med til det her. Hvis de ikke kommer ind, så må jeg sige farvel. Farvel! Kom nu ind og sig goddag. Det kan jeg da godt. Fint. Kom så herind. Men jeg vil ikke!